Efter GPS'ens fineste anvisninger, så skulle jeg gerne være fremme. Men når jeg kigger mig omkring, så tænker jeg ikke, at det her det er åbent længere. Jeg tror, det er lukket ned. Det ser meget, meget dødt og lukket ud. Og hvad der skal ske der? Jo, min farfar, han skal begraves. Eller han skal bisættes. Og hvis det her det er det rigtige sted, så er jeg den første på pletten. Og der er kvarter til. Jeg er lidt i tvivl, om det er virkelig her. Men det er godt nok en trist dag i dag. Altså ikke bare på grund af situationen, fordi sygt nok, den har vi faktisk glædet os lidt til. På hans vegne. Fordi det er bare blevet værre og værre og værre med ham. Og hvad er det, der er blevet værre? Det er jo hans demens. Han er dement. Han blev dement. Han blev demens. Så det har han bøvlet med. Og det er bare gået rigtig, rigtig stærkt. Efter farmor, det er faktisk gået stærkt for dem begge to på hver sin måde. Farfar og farmor boede sammen. Og det gik fint. Så blev farfar syg. Og han blev mere og mere syg for hver dag, der gik. Og så blev farmor jo... Farmor, hun tog sig et ansvar et eller andet sted, som hun skulle have aflagt for længe siden og givet over til nogle folk med spidskompetence inden for den slags, så som et plejehjem. Da hun så endelig giver slip på ham og sender ham over til et plejehjem, så går der ikke særlig lang tid, så giver farmor faktisk op. Eller så giver farmor slip. Så hende begravede vi, var det sidste år? Jeg tror nok, det var sidste år. Det er ikke andet år imellem. Og så er far faktisk bare gået stærkt ned og bakke over på plejehjemmet. Farmor gav slip, fordi hun kunne mærke, at han virkede glad og tilfreds, og de virkede som nogle gode folk derovre. Man kan sige mange ting, og ja, jeg har valgt at ikke tage ned til min farfar og se ham, mens han bliver ringere og ringere. Fordi jeg ønskede at mindes ham som den glade person, han er. Det gode væsen. Den farfar vil jeg gerne huske, og i stedet for den her syge, dårlige en, som nogle af mine familiemedlemmer nu husker, fordi de var nede at se ham. Og han så rigtig skidt ud til sidst. Altså, det var forfærdeligt. Ja. Det er et svært emne, så for nogen der er det måske svært at kapere. Men døden rører os alle sammen. Den kommer til os alle sammen, hver især på et eller andet tidspunkt i hverdagen eller i livet. Svinger det, pianomand. Sådan skal vi høre det om lidt i Kim Larsens smukke sang. En sang, som betød noget særligt for Elis, og som han jo lærte at spille, da han i en sen alder selv blev en pianomand. Og jeg tænker, at svaret på Kim Larsens spørgsmål må være et ja. Nu hvor Elis er rejst til de dødes land. For der har altid været sang og musik omkring ham. Og det svingede, ikke mindst når han trådte ud på dansegulvet og gav den gas til den lyse morgen. Så hvorfor skulle det liv, der altid har været omkring ham, ikke stadig være omkring ham? Nu hvor han igen er forenet med sit livs kærlighed, og livsledsager, og med alle de andre, der er gået forud for ham til de levendes land. Elis var en ægte vendelbo, af fødsel, men også af sind. En mand, der bestemt ikke ruttede med ordene, men lun og underspillet humor, og et klingende vendelbomål, når han var i nordjysk selskab. Men var ordene måske ikke så mange, så var livsglæden, engagementet og handlekraften det til gengæld. Han var virkelig et livsstykke, er det min fornemmelse. Og der var ikke det, som Elis ikke kunne ordne. Ikke det, han ikke tog del i. Ikke det, han ikke vidste. Han har været så utrolig aktiv gennem et langt liv. Ved siden af et langt arbejdsliv, men først og fremmest på DSB Centralværkstedet, så har han danset og danset folkedans og spillet bridge og whist og bowl, været i vinklub og ølbryggerklub og dartklub og sunget i smedenes kor og syet rygetæpper og lavet stramajpotterier og rejst både uden for og inden for Danmarks land
camperede Danmark tyndt, haft kolonihave og senere sommerhus på Mols, med præmiehaver, der lyste af grønne fingre og arbejdsomhed, og meget, meget mere, som man helt taber pusten, når man hører om det. Alt sammen med sin elskede Grete ved sin side. Altid var han i gang med noget. Altid var der liv i hjemmet. Altid var der mennesker, der sammen med og gøre noget sammen med. En enorm omgangskreds fra alle mulige sammenhænge. Og han elskede det. Fest og farver og liv og glade dage og et åbent hjem. Det var Elis i en nødskal. Så var han ikke mindst jo far og svigerfar, farfar og oldefar med en familie, som betød alt for ham. De sidste år af hans liv blev sværere. Sygdommen forandrede ham og slukkede på mange måder livslyset i ham. Og det blev svært også at være jer, der elskede ham. Men netop fordi det var en sygdom, der tog magten fra ham, må vi holde fast i alle de levende og gode minder fra hans lange liv. Fra alt det, som var ham, da han var rask og livsduelig på alle måder. Og nu hvor han har fået fred og er blevet befriet fra alt det, som plagede ham, der tænker jeg igen på Kim Larsens ord, når han videre i sin sang synger, er der fuglesang og bægerklang, er der fest og farve hele natten lang, er der sol over hovedhjem i de dødes land. Det ved du nu, pianomand. Og jeg kan ikke andet end tro, at det er sandt, at der, hvor Elis nu er, der er der fest og farver hele natten lang. Elis Pedersen, af jord er du kommet. Til jord skal du blive. Af jorden skal du igen opstå. Fader vor, du som er i himlen, helliget over det dit navn, komme dit rige, ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Brian? Hvad far? Det kan jo ikke godt. Er det, du møder flere? Det er dag 29. oktober 1988. Brian, han er på besøg. Han skal sove her i nat. Elis? Sådan, hej.
20. november 1991. Ils er ved at male vores køkkenvindue. Det skal være lysgrå. Vi kan ikke holde ud at se på mere. Det er dækfarven, han smører på. Prøv lige at se, hvad det barometer der er, hun lige er kommet op på. Nej, han skal lige nu tilbage nok. 18.30.12.1993. El sidder stille og roligt og spiller. Han har spillet siden 1. september. Men vi ved jo, at far kommer Nordenfjord, den kommer på Jørgen, han er mand af få ord. Det er Linda. Katrine! Er du på besøg med far? Jeg kan ikke få ham væk, jeg ved ikke hvad. Nej, det ved vi ikke når op. Nej, altså, jeg var soldat, og jeg var hjemme på Aalborg. Var det jo sådan dengang deroppe, hvad skal man sige sådan. Altså, de unge mennesker, vi kendte ikke, de skulle komme hen til mig hjemme ved mutter, hvor hun boede. Og der var Esther skulle blandt andet med. Men det kunne hun ikke, sagde hun så, for hun fik frem fra Aarhus. Ja, skime det, sagde jeg, tage hende med. Sådan set se, hvad det har resulteret i. Vi har holdt 39 år i går, Rølpsdag, ikke? Og det er over 40 år siden, så det hænger sgu godt nok sammen. Og man siger, at det er stadigvæk skime, det. Hun skulle jo langt væk for at finde en, der var rimelig god. Og det var... Nej, nej, Dorte, den går ikke. Nej. Sig noget. Hvad skal jeg sige? Det her, det er på Hotel Mercurs toiletter. Der står ude på døren, herre, gentleman. Så her har vi et eksemplar. Bås her. Som hun tror jeg ikke har været i. Og jeg tror nok, hun har observeret. Hun har sendt mig under øjnene, at der ikke rigtig var nogen gaver derinde fra hunden. Jeg har købt en lille ting til. Med 60-årsdagen her en lille ting. Jeg tror, du kan bruge hilsen fra din mand, Elis. Jeg siger tak før, Simon. Nej, det bliver mere og mere spændende. Det er ikke låst. Skynd nu lidt. Nej, tak. Med svævebanen op til Miss, hvad var hun her? Det kan jeg altså. Der har jeg selv været af mig. Jeg
kender ikke nogen, der er så vaks til at få kaffe som dig, Grej. Det gør ikke. Nej. Nå. Det er større, men ja. Også lige fra starten, da. Ja. Else og Ola er kommet hjem, og de har kigget efter is til mig. De kan ikke finde. Jeg tror ikke på. Vi har lukket altså. Og vi har været helt lidt igennem Helsby. Vi har været der igen to gange. Ja, det kan I sagtens sige. Ja, det gør vi. Hvad er helt ude? Nu har de været nede og købt Coca-Cola. De er meget nysgerrige, de to herrer. Det har de alle dage ved os. En tur at se på krøverurter. Vi har fundet en malur. Nej, prøv at se hest. Ja, ja, ja. En skør hest. Hvordan vær I? Hvad får Bent Knall? 1994. Vi er ved Holmgårds glasværk. Den 3. i 9. Det er års festuge, starten på års festuge. Esther og Orla er hernede, og vi er ved Kongeslottet. Vil du have pils? Nej, jeg plejer det er jo ikke en bil. Nej, jeg ser det. Åh ja, så du vil også have med karabin nu, så du så meget gerne. Han kommer der. Hold da fire mænd, de klæder der ham godt. Els og Sjælsen tekniker. I dag nytårsaftensdag. Nå, hvad er den der? Jeg kan ikke passe de store bager. Det er den. Nej, det er den. Det er den. Det er den. Ja, det ved jeg ikke. Det var ikke om den, der vi var. Det havde godt nok, når jeg prøver med på det. Så fik jeg ikke kommentarer i. Så kan vi jo være. Nej, men det er i vandet og sted, for vi i starten, der gik der og skældte ud over. Hun gik jo brøst en hel masse, så det skal man jo have. Men så holdt hun op med det, så kom der en masse ting. Hvornår fanden var det, hva'? Ja. Ja. Så kan I stå det. Jeg kan ikke huske, om det bare er glade. Låsen er i stykker. Det er i dag fredag stadigvæk. Els plukker blåbær, han vil have dem med hjem. Toilet. Nu er du sgu da ikke bedre, end jeg er. Spejl. Is. Jo, kom så. Godt. Så er vi inde på vores værelse klar til at drikke. Den 6. juni. Er det ikke? Nej, det er det 7. Den 7. juni. Vi er ude i skoven et eller andet sted. Vi ved ikke, hvor vi er. Hej, Elis. Mor, hun skal tisse. Jeg har aldrig haft en fjerdvej, jeg har en stor del af det. Jeg har en fjerdvej.
Eikel skal have jordbærplanter med hjem. Jeg har så lært noget. Elis graver løg, tulipanløg og meget andet forskelligt løg ned for at se, hvordan det kommer til at se ud. Jeg tror, det bliver flot, når det bliver færdigt. Hvad er der, min blomst? Jeg synes, det er blevet pænt. Det er i dag pinsedag. Dorte, Peter, Peter og børnene er herovre. Kjeld kunne desværre ikke. Kjeld og Lotte og børnene kunne ikke. De skulle til Silkeborg. Desværre. Ja, desværre. Det kunne ellers have været skæg. Else han griller. Kyllinglår og revsben. Salat til. Og flot. Men ja, men jeg har alligevel en lille gris til at tage med hjem til den anden. Og godt nok er der. Og det er Els Pedersen, ham der, han nysgerrig. Han kigger. Nej,
Hej, hej. Hej, hej. Ja, vi ser lige hygger os af. Peter og Elis hygger sig lidt. Og det er dejligt, og vi savner dårligt. Vi i Els er ved at plante træer i dag. Ja, det er ikke med en 88, og den anden er 86. Farfar, han sidder stadigvæk og tænker over tændstikæske matematikken. I 1993, Els vasker bil. Eksperimenterer med alting. Alt skal prøves. Her i dag lørdag. Der er en lille piber, der er fløjet ind i vores stue. Elle sidder med en i hånden. 2. oktober 1994. Esther og Orla er på besøg hernede. Og Orla har lige fået en helt spændende, eller købt. Esther og Orla har lige købt en helt spændende ny Mazda. Nej, det må jeg hellere gøre. Gør mere, Malle. Vi griller herovre i sommerhus. Det er Bjørns fødselsdag den 27. Du skal også have parasoller med her. Ja, for det regner. Det styrt regner, men maden er god, selvom den er blød. Jeg tror lige, vi skal prøve at tage dem her af igen, P. Jeg kan fandme ikke komme til at snore den der, hvis jeg ikke... Kan ikke lige skrue den bag. Nå, ikke. Ola reparerer køleskaber. De er helst godt bedugt begge to. Nu var det ikke længe før taget gået. Jeg har lige fået slå maskine i dag den 31. maj 1993. Tak ud af bad. Amalie! Vi har i dag den 2. marts 1990. Peter og Dorte er med på. Det er så
tænk, hvis man skulle opfattes hver dag, så bliver jeg. Hvad fanden på den gule rød plads? Den 25. i 3. 1990. Vi skal lige have et billede af min nye parasol. Den har jeg fået af min arbejdskollegaer og marketenteriet i afskedsgave. Hvad er det, du har dækket ind derovre? Ja. Ja. Og det her. Bare for det der med, at ja, det ikke er toppen. Ja, gik jo. Så er bare luft i låget. Du skal pumpe rigtig meget luft i første gang. Sådan den hopper ud på kanten. Og allerbedst det er jamen, altså. Altså pumpen, det må du gøre. Du kan godt rejse rundt med sjæl på sig. Ja. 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 Se, der er to halvgardæringer og en helgardæring og en sikker. Ja. Og der er seks halvgardæringer. Ja. Og tre helgardæringer og fire sikker. Okay. En, to, ja. Tre, fire. Ja. Ja. Og en, to. Jeg kan ikke forstå, for når Poul han tipser, så har han ikke de helgarderinger. Jeg synes, det bliver også nogle 40 kroner. Men de kan skrives på mange måder. Ja. De kan skrives på mange, mange måder. Ja. Jens maler carport i dag den 1. maj 1990. Hvor smil til fotografen? Smil det. Der var en stor dreng.
Peter og Bjørn leger med byggeklodser. Peter er helt glemt, han havde alle de byggeklodser. Bjørn! Jeg skal da sjovt. Så må vi. Der er ingen dør. Der må da være død. Jeg er simpelthen helt blæst. Vi kan godt lade toppen blive for, det gør vi. Så kan vi også se rundt af. Peters patienter. Vi skåler med vores venner, dem som vi kender, og dem som vi ikke kender, dem skåler vi med. Skål. Skål. Det kan jeg ikke. Men nu må du godt se efter, mor. Så går den derovre, og den går derovre. Og så gør han sådan. Og hvordan? Op og danse. Stor hund. Stor hund. Ja, fine, fine. Godt. Prøv en gang til. Og igen. Ja, det var godt. Svante. Svante. Svante! Du slet ikke høre med, din tosk. Fugle.